Jeg vil gerne have lov at sige, at... vi er glade for at være kommet i dag. Hold nu kæft. Hvis man... hvis man nu tager et godt billede af os, så går man ind på det der Facebook, det er sådan en ny side på internettet. Og der går man ind, og så finder man os. Vi hedder, hvis jeg husker rigtigt, så hedder vi bare Internet Facebook 413. Og så tager man et billede af os i aften. Man tager et billede med sin telefon. Det er meget vigtigt. Og så smider man sådan et billede op der. Og hvis man gør det, så får man en CD, vi laver i næste måned. Det var bare det, jeg ville sige. Ja. Smid det op med hashtagget, det var en god aften. Ja. Eller bare noget med et eller andet eller med... Noget, I finder på. Bare bryster, eller hvad ved jeg. Ja. Ja. Det er ikke for sjov. Så får man en CD. Og det har man jo lyst til. I disse tider. Der har man lyst til et album. Nej. Det går, at vi skal spille noget, så skal jeg nok minde jer om det her i løbet af det her set. I C-dur. En og to. Isn't she lovely? Isn't she wonderful? Isn't she pretty? Less than 1 minute. I can't believe what God has done. Through us, He's given life to one. But isn't she lovely? Made from love. Isn't she lovely? Dance! Isn't she pretty? Hvis I har lyst. 1 minute old. I can't believe what God has done. Through us He's given life to one. But isn't she lovely? Danser de? Ja! Da, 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 da. Bassolo. Isn't she bassolo? Vi vender stærkt tilbage, eller vi er vendt stærkt tilbage. Vi er vendt stærkt.
Og hvis man står og har lyst til at danse, men ikke helt måske kan finde en at danse med, og hvis man så er lækker og single, så kan man aflevere sit telefonnummer her, og så er det meget nemmere at finde et sted. Hvis man lægger sit telefonnummer her, så matcher vi folk. Der var en af de pigerne, der bare sagde sex. Det var alligevel lige groft nok. Altså, der er ikke noget problem med det, men det var da måske så lige... Hvem var det, siger du? Hende der i den sorte, der bag ham i den sorte. Ja. Det skal vi nok finde ud af, men ja, først noget musik. Se, du ser den igen. Det er dig, der var for drømmen, mand. Nå! Ja. Der er de vilde med sådan noget. Det er, fordi de får så mange børn. Jeg kan godt lide det. Sex. Ja, der er også sødt.